Hej, det er gamerdrengene her. I dag skal jeg spille World of Tank igen. Måske det bliver en mest World of Tank kanal. Men i dag skal jeg også have den her. Jeg skal lave en video med, hvordan man laver YouTube-videoer. Player. Jeg ligger godt ned. Jeg er god, tænk. Ups. Undskyld, folkens. Ramt. Det kunne jeg ikke engang høre. Okay, det der var dårligt. Så tager jeg bare ham her. Det er en... Jeg skal bare have en tank med butik.
Undskyld, undskyld. Nå, jeg kæmper jeg mere. Nej, det var ham her, jeg skulle have. Jeg tager to kampe, og så er det det for denne video. Og måske laver en video, som en af mine venner i Minecraft-video. Glæder jeg til det, skriv i kommentaren. Jeg er glad for, at jeg har fået en ny kanal. Så er jeg navn. Bedre. Nu starter min tank lige lidt med at køre hurtigt. Så er jeg her igen. Det føles som 1 sekund for dig, ja. Men hvad er du at spise? Det er alle de venner. Jeg er rolig nu. Føl. Ej. Det var så. Skal jeg bare tilbage igen? Jeg spiller den her. Er det meget bedre? Jeg spiller bare den. Jeg er tilbage, når vi er inde i kampen. Så er jeg inde i kampen. Og det er stadig gamedrengene, det har været i 2 timer. Gamedrengene har, kanalen har været åben i 2 timer. Hvis I synes, det er vildt, så bare skriv det. Lyk. Fy bæren. Fy.
D. Video oder B? Wenn du das nicht. Der war Slut für Gamer-Drang. Gib ein Like. Skriv, hvad I synes, jeg skal spille. Spille det. Men ses næste gang. Hej. Tak fordi I så videoen. Hej.